var en ganske almindelig dag. Jeg skulle hjem og skifte tøj, og så skulle jeg afsted igen for at mødes med min kæreste. Jeg skulle da ikke afvente eksamen. Hej. Hvorfor virker mit password ikke? Jeg har bekræftet det her for nogle dage siden. Jeg fik jo en mail fra jer om et virusangreb. Og så bad I mig om at bekræfte mit password. Hvad står der i mailen? Og fortæl mig, hvor det linker til. Den er her. Den peger på universitetets hjemmeside. Men når jeg kører musen hen over linket, så peger det på en anden hjemmeside. Hvad står der foran hjemmesidens adresse? For der skal altid stå HTTPS, hvis du skal logge ind. Og så skal der være en hængelås. Der er ingen hængelås. Og der står kun HTTP i adressefeltet. Men jeg kan godt se, at den er helt gal. Eller jeg sørger for at få spadet din brugerkonto. Noget af det samme. Hvordan kunne jeg op på den mail og hjemmeside? Har jeg virkelig fået stjålet min identitet? Forhold dig kritisk til de mails og hjemmesider, der spørger efter følsomme oplysninger som brugernavn og password. Brug forskellige passwords til hver hjemmeside. Hvis du er i tvivl om ægtheden af en mail eller en hjemmeside, så kontakt universitetet.